Hej Ane. Hej Tobit. Hej, kom indenfor. Du må ikke kramme. Uoptimt. Men Ane, du har jo også en bog på vej, som kommer lige om lidt. Ja. Urværk. Ja. Ja. Hvad handler den om? Den handler om en gammel kone, som ikke kan huske noget. Så jeg har omsider skrevet en selvbiografi. Nej, men det handler om Alma på 90, som bor alene og har det lidt svært med de minder, hun nu kan huske. Og så er hun bange for alle mennesker og tør ikke lukke op. Og hun er også blevet døv på sine gamle dage. Og så tænker hun sådan set, at hun snart skal dø, og hun ved, hvordan det skal foregå. Fordi hun trækker et Bornholmur op hver aften. Når hvis hun ikke gør det, så ved hun, at hun kan gå i seng og sove stille hjem sammen med uret. Ja. Så er vi i gang. Det er det. Med tarteletter. Ja. Jeg spiser dem jo altid ved, at jeg vender dem på hovedet og kvaser dem helt vildt. Og det er et levn fra min opvækst, hvor jeg gjorde sådan. Det behøver du ikke at gøre, men jeg... jeg er ikke sikker på, at den går i de finere kredse. Det gør det helt sikkert ikke. Men hvis man slet ikke spiser den der, så... Men det er, nej, det er jo så det, ikke? Jeg tror ikke, man kan spise tarteletter på nogen særlig elegant måde. Det tror jeg heller ikke, og det er på en måde også en del af charmen. Men egentlig, jeg blev jo lidt nysgerrig, fordi... Og det er jo en af grundene til, at jeg har inviteret dig. Mit tema i denne her bog er på mange måder hjemløshed og hjem. Og jeg har prøvet sådan at finde ud af, hvad er et hjem? Hvad hvis det siger bo et sted? Hvordan gør man det? Fordi det er jo egentlig ikke nødvendigvis bare noget, man gør, det der med, så indretter man sig og føler sig hjemme. Altså, det er jo faktisk et arbejde, og det er noget, der det kræver noget at føle sig hjemme et sted. Det er en evne, man skal tillære sig. Mm. Har du lyst til at fortælle lidt om det første sted, du boede, da du flyttede hjemmefra? Ja, det var en lille lejlighed i Aarhus. Jeg stammer fra Aarhus. Der var pissekoldt. Mm. Altså, der var kun et læs vinduer, og der sad is indenfor på ruden, ikke? Og der var også noget mug op ad væggene, og den var... Altså, på den måde var det ikke sådan nogle super lækker lejlighed, men for mig var det jo bare total luksus, at have mit eget og kunne indrette, som jeg ville. Ikke? Mm. Jeg havde... Og du boede der alene? Jeg boede der alene i 4-5 år, tror jeg. Så bor man jo også, jeg bor også alene og har gjort det i lang tid, så lever man jo også uden et blik på en. Ja. Det kan både være godt og skidt, tænker jeg. Ja. Jamen, man bliver jo i hvert fald konfronteret med sig selv, ikke? Og med sine egne, de ting, man ikke er så god til, og ikke kan finde ud af. Mm. Altså, meget som man jo bare tror, man alle andre tager for givet. Det kunne godt være, at man stod imod på et eller andet, hvor man tænker, hvad fanden gør jeg det? Det er for pinligt at spørge, ikke? Jo. At gå på møntvask eller sådan noget, ikke? Jeg kan huske, der lå en osteforretning lige skråt over for min lejlighed, og der havde jeg set en ost i vinduet, som var så smuk. Altså, det var sådan en af de der var lavdelte, hvor der var noget valnød og sådan noget indeni, ikke? Og den kostede ikke særlig meget, synes jeg. Der stod bare et eller andet per 100 gram, ikke? Og det var et stort stykke, der lå der. Så gik jeg ind i osteforretningen, og så sagde jeg, godt ville have det stykke, der lå i vinduet. Ja, så gerne. Og så blev det jo kostede det en formue, fordi jeg havde bedt om hele stykket, men jeg havde ikke fundet ud af det der med 100 gram, var det, man gik efter. Og sådan nogle ting, jeg var alt for flov til at sige, det havde jeg ikke råd til, så jeg betalte simpelthen alle mine sparepenge for at få den her ost, ikke? Altså, man skal jo lave de der ting, hvor man dummer sig og bliver klogere, hvis jeg stiller. Men det er jo en del af det. Der tror jeg, tænker jeg, at du har været kastet lidt mere ud i det på et tidligere tidspunkt end min beskyttede barndom. Det kan jeg ikke helt sikkert genkende det. Min hovedperson, han falder også tit igennem, fordi han ikke kan de der koder. For eksempel så er der en morgen, hvor han sidder hjemme hos de her velhavende mennesker, som han får lov til at bo hos et par dage. Og så sidder han til morgenmaden, og så kommer han til at spørge efter rullepølse. Og det bliver stemningen meget mærkelig over. Men han er jo vant til sådan et morgenmadsbord, som er fyldt med kødpålæg. Altså, fordi man skal have noget mad, når man skal ud og arbejde en hel dag, ikke? Som man jo skal på landet.
Og det er helt mærkeligt, og der falder han bare igennem, og sådan er der flere steder, han virkelig slår sig på. Men er det noget, som du selv har du, er det noget, du har oplevet selv? Det kan jeg jo ikke lade være med at spørge om. Ja, det er det. Og så er det noget, jo sat sammen på ny, som du ved jo, hvordan det er. Jo. Men altså, ja. Men du har selv prøvet at møde det der med at ikke at kunne holde på kniv og gaffel? Masser af gange. Ja. Altså, jeg kan huske, i mange år indtil for nylig, der troede jeg, at når folk gjorde sådan her med servietten, når de skulle spise og lave den her, jeg troede kun, det var noget, man gjorde i tegnefilm. Fordi det var det eneste sted, jeg havde oplevet, at man gjorde det. Det var i tegnefilm, hvor i Aristocats, hvor de skulle vise, at nu var de... Altså, jeg troede, det var for sjov. Ja. Så jeg kunne ikke... grinede lidt af folk, når de gjorde det, men så gik det sådan stille og roligt op for mig, at det ikke folk gør. Ja, helt alvorligt. De lægger den her helt alvorligt. Det var med alle hår, ikke? Og, det, og sådan synes jeg igen og igen, der er sådan nogle små ting, hvor jeg sådan... Det går op for mig, at det er sådan man gør. Ja. Man kan faktisk undre sig lidt over, at der i så lille land som Danmark er så store forskelle på, hvordan vi lever, og hvad vi synes er pænt og smart, og hvordan vi gør med servietten, ikke? Ja. Og den slags. Det er meget hurtigt at falde igennem. Det er helt vildt. Ja. Det er helt vildt. Og når man så er som Tue, 17 år gammel, og kommer direkte fra det der, og han skammer sig over det. Han tør ikke at fortælle nogen om sit forudgående liv, eller hvad han kommer af, så bliver det jo helt hæmmet, ikke? Og så kan man kun falde igennem. Ikke? Og det, der vil jeg sige, der er jeg heldigvis selv lidt mere tilbøjelig til at kunne lave fis med det, ikke? For det er jo sådan, man må gå til det. Ikke? Men der er vi jo meget forskellige faktisk i vores, hvis man kigger på de bøger, vi har skrevet, så har du jo skrevet om noget, du kender til, og jeg har jo modsat skrevet om noget, jeg absolut ikke kender til. Jeg skrev om en sygelig samler i Harbex, og det hjem og den person, han er, ligger, altså det hele ligger simpelthen så langt fra, hvad jeg kender til, som det overhovedet kan. Jeg er vokset op det mest ryddelige, pæne hjem overhovedet, ikke? Jeg må simpelthen kunne mærke ham, og så pludselig forstod jeg ham. Fordi jeg skulle ligesom bange for at miste det, som han er, men det var det hele kom af. Det var den der følelse. Så det er følelserne, det er karaktererne, men det er først og fremmest deres følelser, som jeg skriver på. Ja. Så ved jeg ikke, hvordan du går til den. Jeg er nødt til at føle en varme eller en kærlighed for min karakter, for at kunne skrive den frem. Ja. Altså troværdigt. Ja. Og sådan er det med dem alle sammen. Og det tror jeg er vigtigt, at man som læser kan mærke, at forfatteren har den sympati for figuren, for ellers bliver det jo netop tomme, ikke? Jo, det er det. Og det er også, det ved jeg så ikke, om du oplever det samme, at man, jeg synes, at jeg lærer enormt meget om mig selv af at skrive om andre. Fordi jeg får ligesom testet mine egne grænser. Man bruger jo sig selv hele tiden, ikke? Men derfor handler det stadigvæk om at skabe sympati. Jeg kan identificere mig med dem alle sammen. Altså, jeg har da også dage, hvor jeg bare føler mig som en 45-årig kvinde. Ja. Altså, eller det, jeg også synes kan være det befriende ved at skrive, det er, at det er så uden for køn og alder og tid og sted. Altså, det er alt står til rådighed for en. Man kan få lov, kan man lige få lov, som da jeg har skrevet den her, man skulle nok have været, kan man lige få lov at være... Merete Holgersen, som er anerkendt arkitekt i midt-50'erne lidt af tiden, så kan man få lov til at være datteren noget af tiden, og så kan man få lov at være Tue. Ja. Og træde ind og ud af alle de her figurer, som man jo gør, når man sidder og forestiller sig dem, og er den, som bestemmer, hvad de skal sige og gøre og tænke. Det er jo en stor, stor befrielse. Ja, man er jo leger lidt Gud, ikke? Man altså, leger lidt Gud. Ja, det er jo lidt fedt. Men det er godt, der kommer også et vis ansvar. Ja, det er rigtigt, det der. Jeg synes nemlig også, det der med at skrive om et andet køn, for eksempel. Altså prøve at forestille sig, hvordan det er at være teenage-dreng. Det synes jeg er... Altså, det der er skide interessant. Fordi vi tænker jo nok alle sammen på, hvordan ser verden ud fra andre synspunkter, ikke? Og sådan, her kan man virkelig få rodet rundt i det og prøve at finde ud af det, ikke? Man ved aldrig helt, om man gør det troværdigt nok af gode grunde, før der er nogen, som siger, at du har ramt den rigtigt. Nej, ikke? Lige altså, men det er... Derfor var den største kompliment, jeg har fået på den her roman indtil videre. Der var en, som sagde til mig, at han havde været nødt til at google den person, som i min bog hedder Merete Holgersen, som er en arkitekt. Og da det så gik op for ham, at hun fandtes ikke, så blev han helt...
rystet. Nej, det var simpelthen sådan en kompliment, ikke? Ja. Tænk at have googlet noget, ikke? Fordi jeg skulle være sikker. Fedt. Ja, men jamen, det er da også sjovt, når man kan skabe den der illusion, altså, hvor man kan faktisk få folk til at tro, at den er god nok, ikke? Mm. Altså, det er sgu da lidt sjovt. Ja. Det er meget alvorligt, det her. Det er de mest alvorlige tarteletter, jeg nogensinde har spist. Ja, alvors tunge tarteletter. Ja. Ane, jeg vil sige tusind tak, fordi du havde lyst til at snakke lidt med mig om det at skrive om hjem i det hele taget. Og tak for en bid af en tartelet forløbig. Ja, men vi kan spise færdig nu. Ja, det er godt. Ja.